Er du frisk? Jeg gider ikke op i dag. Kan du de dage? Fy! Jeg ligner en nej-hat. Hvad er det? Mit hår. Godmorgen, vennerne! Du har mascara på, det er meget pænt. Nej, det sidder i hummehest. Hummehest? Jeg ved ikke, hvad det er, så det er en speciel race hest, som kunne leve på Lolland. Sofie har en dåse, en lille skål med ørepropper i. Dåse! I dag er den torsdag den 16. juli, og tiden den flyver fortsætter afsted. Lige snart i august, Sofie. Jeg har sådan en fødselsdag. Klokken er lige nu 10:53, og jeg har makeup på fra i går, fordi jeg er en hæk. Det, der skal ske i dag, det er, jeg ved faktisk ikke helt, hvad planerne er. Det eneste, jeg ved, det er, at Astrid kommer på besøg klokken 15. Og hun skal være her til i overmorgen, så det bliver hyg med det. Og indtil da, der skal jeg have lige ruttet lidt op på mit værelse, for der er fucking klamt. Så skal jeg i bade, så skal jeg have redigeret en video, der skal ud i overmorgen, så jeg ikke skal sidde og gøre det, mens hun er her. Det er virkelig grimt, det er jeg ked af, men det er fordi mit hår, det er det, der gør, hvordan jeg ser ud. Ved du, hvad det synes du? Det er det. Derfor ser jeg så anderledes ud med glat hår. Jeg skal ud og have min morgenkaffe nu. Skal vi gå ud og lave en kop kaffe? Hvad? Skal vi gå ud og lave en kop kaffe? Hvad? Skal vi gå ud og lave en kop kaffe? Med laffe? Ej. Ja. Sofie, hun har gået i gang med at se 3 af mine videoer, og så har hun set 1 sekund, og så går hun ud af det. Jeg skal have min morgenkaffe. Nu går jeg ud og laver kaffe. Ej, hvor er der mørkt herinde. Vi har prøvet at vende bordet den her vej nu igen. Kan I huske, det har stået sådan før, hvor sofaen også stod anderledes? Hvis I ikke kan huske det, så må I skræde, faktisk. I'm a savage. Classy, bougie. Sofie har bare kanelsnore i går. Glædning. Ej, er hun på vej? Ja. Yes. Nej, det er min linje. Det er så min. Vi har altid problemer med koppen herhjemme, for de ligner hinanden. Så blev klokken også 12 i dag, Sofie. Jeg har været i bad. Og vi har drukket morgenkaffe. Nu skal jeg redigere lidt. Jeg skal faktisk have skide lidt. Nu vil jeg redigere, og så vil jeg gå i bad, og så vil jeg rydde lidt op, og så kommer Astrid af. Jeg håber, at vi følger med på dagen. Den bliver rigtig hyggelig, det ved man. Nu er jeg blevet færdig med at redigere. Hvor blev hurtigt. Nu har jeg lige fået choco af Sofie i en lille skål, fordi hun kan ikke selv lide det. Det var pænt, det faktisk er. Det var flot gaveæske. Nu skal jeg taste-teste. Det er sådan lidt marcipan bread. Beer bar! Ny hat. Ej ja, smukt. Nå, men klokken er blevet 2:20. Er den det? Nej, 1:20. Jeg skulle lige tage at skrige. Nej, jeg er lidt tørstig, faktisk. Tænk, hvis man kom til det. Bolly! Hvis bold er det her overhovedet. Vi har en bold herhjemme. Nu skal jeg snart i bad. Nu synes vi lige, vi alle sammen skulle se det her billede af mig. Jeg hængede ud foran døren til den stue, jeg arbejdede på. Jeg arbejdede i børnehaven, men så var det her billede, det hang ud foran stuen. Sofie har gang i et projekt her med at vaske hendes ting. Der er gang i gåsen herinde. Ej, løst. Lort. Nej, hvor pænt. Hvorfor er den her side længere end den her? Så nu vil jeg gå i bad, så ses og hygge jer derude. Så er jeg sgu ude igen, og jeg er lidt sort under øjnene. Jeg har lige skiftet ørering. Se lige den her, hvor flot den er. Jeg vil have den med hjem. Jeg tænker, at jeg tager mit løbehjul ned, fordi det går hurtigt og fed vinkel, I har. Noget parfume på, som altid Marc Jacobs. Og så skal jeg have jer med. Kom og hygge med os. Kom så, Ille. Vi sidder på Ups nu. Silla er kommet, og hun er kommet, og Nico, Agnete, Badine og Gåse. Det her bord vil man gerne bo med. Man vil have det i sin Vi sidder sgu i solen nu, det er rart. Nu sidder vi ved Café Smagløs. Jazzfestival. Der er jazzfestival, der er mennesker, kig. Her er der en scene, hvor de skal spille lige om lidt, så vi kan ikke tale sammen, faktisk. Det gør vi i stedet for, at ja, vi brygger. Det er mig, der spiller. Nu har vi fået mad. Kig på det. Hej, der er gået 60.000 timer siden sidst, vil jeg godt indrømme. Og det, jeg har aldrig været så dårlig til at vlogge, som jeg har i dag. Det er faktisk nyt for mig at være så dårlig. Men jeg sidder med Malika nu, hun har lige hentet, eller hun har lige været hjemme med mig hurtigt. Og så har hun hentet mig og Astrid A, som sidder heromme. Hej. Og spiser en marsis. Og nu skal vi hjem til Barå og sidde og hygge. Det var faktisk meningen, vi skulle i cirkus, men det var ikke lige vores kop te i dag alligevel. Hvorfor kan jeg ikke noget med den her? Malika? Jamen sådan noget her er ikke... Så var du dum af dem? Åbenbart hjemmevendt. Det hjælper Lina til at sige. Det er også fordi, du har sådan fede fingre. Jeg kan ikke finde noget spændende scenen, for jeg har tykke fingertips. Ej, vi hører, hvad jeg har fundet. En gås. Inde i street food, der ligger der en bod, der sælger pandekager med hasselnødder og Nutella. Hvor lækkert. Det smager fucking godt. Jeg har købt en Snickers is. Højtaleren virker. Hvis I var i tvivl, så er Malika gul i dag. Hej bra. Hallo Isa. Hej Khaled.
Hej Gåsemejer. Hej Margrethe. Ja, hej. Yeah. Vi sidder her i Barras have, og det er den flotteste udsigt, jeg har set til dags dato. Vil du ind i mit fjæs? Yes! Hej Aisha. Hello. Lige nu er vi gået indenfor hos Barat. Det er Aisha. Det er Barats kassen. Ja. Yeah. Hun er en mus. Og nu har Barat lige serveret en masse te og kaffe og hygge med det. Ikke Ærø? Jo, jeg glæder mig. Det er Ærø, det her. Hej, jeg hedder Omar Ærø på den her. Det har jeg altid kaldt dig. Se lige et smukt fad her. Jeg ønsker mig de der kopper i gave. Det her, det er en cappuccino på pulver. Vi elsker Bilka. Også mig. Bilka, jeg hedder det. Bare vi snakker om at tage Bilka. Hvad? Vi snakker lige om at tage Bilka. Hvad man kommer i Bilka? I siger det som, det er et lejland, I vil over til lejland. Vi vil bare gerne hygge. Det er så fint. Du filmer, du lever. Vi skal lige løfte bordet, hej. Hygger du? Jeg har fået en lille ned her. Lige her. Vi laver en afstemning på Bada. Fordi jeg kan faktisk ikke stole på dig. Hvem stemmer på Bada? Hvem er jeg vel? Mig. Oh! Skal jeg fortælle jer noget? Fuck, jeg hader og elsker det her. Fuck, så meget. Godmorgen. Kan I stå lige her? I dag er det dagen efter, jeg fik ikke afsluttet i går. Jeg tænker faktisk bare, at jeg laver videre på vloggen i dag, fordi at i går var jeg virkelig dårlig til at vlogge. Det har jeg ikke været af, hvad jeg kan huske. I hvert fald ikke så dårlig. Men vi kører videre i dag, og i dag det er fredag den 17. i dag. Og klokken er lige nu 12:15. Vi har sovet længe, fordi vi også var mega sent hjemme i går, og det var så hygge. Vi har lige bestilt morgenmad fra Volt, og det er toastet. Hvis I er fra Aarhus, kender I det måske. De har det vist ikke andre steder, tror jeg. Hylleblomst. Astrid, hun er stadig. Hun er lige ude at have et telefoninterview med Nova. Når hun er færdig med det, så skal vi spise, og så skal jeg lige gøre mig klar, for jeg skal ikke se sådan her ud. Så er planen, at hun skal ned og tatoveres kl. 15, og så tager jeg med. Og så håber vi, at jeg er lidt bedre til at vlogge, end jeg var i går. Jeg kan ikke love det. Jeg tror, det er fordi, at nu er Astrid her. Hende har jeg ikke set i lang tid, og vi ser hinanden særligt tit. Så derfor så nyder vi bare hinandens selskab, når hun så er her. Jeg håber, I hygger derude og har det godt. Hej! Så stod du det. Så stod vi op. Har du snakket i telefon? Gik det godt? Jeg synes faktisk, det gik fucking godt. Hvad var det om? Kan du sige det hurtigt? Det handlede bare om ansvar som influencer. Så er vi på vej ud af døren, fordi Astrid skal ned og tusses ved ras. Ej, jeg ser helt vildt beskidt ud i hovedet. Jeg ligner en hest. Er det lyset måske? Ja, det er godt nok lyset. Fuck, det er lort. Så nu skal vi gå. Vi har haft et problem her til morgen, fordi vi har været sådan lidt dvaske i det. Og jeg tror, det var fordi, vi kom røvsent hjem i går, og så føler man tit, at man har tømmermænd, fordi man vender om på nat og dag. Nu går dåserne. Ud det går nu. Der er blå herude. Det er jo sådan, det altid er. Nu er vi kommet op til Ras i tattoo-shoppen. Fuck it, ikke? Hvorfor ligner jeg? Skal have en ordentlig vinkel. Du er ved at få bestemt, hvad du skal have. Ja. Ja. Av, min ørering, Rana. Ej, undskyld, ragate. Hej. Hej, vil I med ind og have en tus? Troede de? Jeg trænger til at få vasket hænder, kender I det? Eller bare sprit på. Nå, men nu skal Astrid, når jeg tusser, og jeg skal med ind og kigge. Så ligger hun der sgu. Her er Ras. Det er ham, der tusser. Og det er ham, der har lavet mig og Astrids den her. Ja, ja, ja. Og jeg sidder her og glor. Men jeg har heldigvis fået en kaffe. Så er jeg tilfreds. Det ved alle. Så ligger jeg her, som jeg gør det hele tiden. Det passer ikke. Jeg har lige været i Tiger-butikken og købe en slikkepind. Pastiller. Tyk gummi terrasse. Og det var fucking underligt, fordi alt i Tiger var ribbet. Der var ikke nogen kolde drikkevarer. Der var ikke nogen mentor, som Astrid gerne ville have. Så jeg måtte købe noget andet. Og nu har hun fået sin første tus. Nej, hva'? Mm. Hvad er klokken overhovedet? Jeg er godt nok dårlig til at vlogge i dag. Så er det sagt til alle derude, og det må man godt lige komme til en gang imellem. Ej, klokken er 20:00. Hvorfor skal det blæse nu? Og der er gået mange timer siden sidst. Vi har bestilt mad, og vi har bestilt noget vin. Han er kommet. Det er gåsen. Og vi har fået panini, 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 vand og vin. Hold da op. Har jeg fået tændinger i hovedet, eller hvad hedder sådan noget? Vi sidder stadig på Cirec, og har et liv, vi rykket location. Til sofaer. Jallabøj. Laid up, got me thinking, babe. Klokken er nu blevet 10:30, og vi er på vej Netto, fordi vi skal hjem til Aisha og Khaled. Aisha og Khaled. Khaled. Og så skal vi købe alt muligt med for Aisha, fordi hun vil gerne have slik og tun og sodavand og gås. Så lige nu sidder vi her, det kan vi godt lide at sidde her. Kallers. Hej, Natasha. Hvad er der? Det er løgn! Natasha, hold den. Det er ikke rigtigt. Oh my god. Ej, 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 ej. Må jeg godt få et billede? Stop, stop. Har du gået med X-Factor? Kan du huske ham? Han var god. Hvis du ikke står nu, og jeg laver ikke sjov, det der kamera, der er nede på gulvet, og jeg mener det. Vi står lige nu sammen med Barra fra X-Factor. Stop, Nat, stop, Nat. Fjern dig fra mig nu. Fjern dig fra mig. Han er ægte sur på mig. Savage. Classy. Bougie. Nasty.
Må man hygge i Netto eller hvad? Man må godt sejle. Ja, inden i sig selv. Det må man gerne. Det må man nemlig. Værsgo. I skal glæde jer fucking meget til at smage dem her. Jeg har lige fået dem hjem, eller sådan, selvfølgelig har jeg lige spist dem den sidste uge tid, fordi jeg er jo ikke en dårlig influencer, men sådan, de er fra Kims, altså det der brand, I ved, sådan Kims. Det er med peanuts, mandler og cashews. Oh. Hvad mere kunne man ønske sig? Og hvis I bruger rabatkoden Astrid20, så kan I få 20% i Netto. Så sig det ved kassen. Prøv, please. Please prøv, det kunne være fucking lækkert. Jeg er inde. Ej, hvor var jeg klar om det. Åh, hvad er det dog, jeg ligner? Det er simpelthen længe siden, jeg har vlogget. Kommer der bag på nogen? Jeg har virkelig været dårlig til at vlogge i den her vlog. Jeg ved ikke engang, om jeg vil kalde den en vlog eller bare nogle små klip fra min weekend. I dag, der er det søndag. Jeg har lidt tømmermænd i dag, fordi at jeg var til fødselsdag hele dagen i går. Den startede kl. 15 og sluttede kl. 12. Det var dagsdruk. Astrid er sjovt nok også taget hjem. Hun tog hjem i går ved 12-tiden, men det har bare været sindssygt hyggeligt at have besøg af hende, og vi har hygget så meget. Men i dag er det søndag, og i dag får jeg besøg af Sofie Helve. Også mega hyggeligt. Vi skal bare hygge, og hun skal sove her indtil i morgen. Så det glæder jeg mig også til. Hun kommer faktisk lige om lidt. Men jeg vil afslutte den her vlog nu og sige tak, fordi I har set med, og at jeg håber, at I har det godt, og at I har kunne lide den her video alligevel. I må gerne lige sådan skrive ned eller give et like, hvis I godt har kunne lide den alligevel, fordi jeg er lidt sådan, lige nu er jeg sådan, kan blive til noget. Men det må vi jo se på, når jeg redigerer den. Hvis I nåede hertil alligevel i videoen, selvom den har været lidt meh, så gå ned og skriv hej vloggen. Tak fordi I så med, og så ses vi bare igen i min næste video. Bye! Yalla, bye!